hvis verden blød sig op, så glem det, jeg får til, at det mig er et dyr. De røde puster op, når de mangler en martyr. Så hvem er din ven? Politiet! De gør det af aspekt, og de gør det suverænt. Ja, hvem er din ven? Politiet! Giv flere bevillinger, hold Danmark rent. Det er sådan nogle urostifter som Benjamin, der giver os et rygte, vi overhovedet ikke fortjener.